fandme ikke tabe min bil, eller? Hvad? Nu må jeg fandme ikke tabe min bil, eller? Det er lige sådan stiv svensker, mand. Ja, du løfter den bare op. Ja, nu er den stil. Det bliver så varmt, det her. Du skal løfte den. Skal jeg trække dig ud, eller hvad? Ja. Jeg har ikke helt luret, hvordan man gør med den her fiskestang. Jeg er på vej. Ej, pas lige på din fiskestang. Mongolas. Jeg har to øjer her i siden. Åh, det er svært at gå. Nu tabte jeg fiskestang i vandet. Så er den godt våd. Den er blevet gjort ren. Ja. Det lærer du. Åh, men sidder godt. Hold kæft. Jeg tror, jeg har fået fart på nu. Hvis der er nogen, der lige har stjælt biler eller noget, så gør de det bare. Vi kommer aldrig ind. Vi sejler op bag åen. Vi sejler ned ad igen. Jeg har lige været i gang med at lave min egen forfang her. Og den vi gav en line through trout for Savage Gear. Hvor dybt det er her. Tror du ikke? Hvad der? Er der gummi? Den kører godt. Nu fisker vi helt over ved Norge her jo. Der er vandplanter herhenne. Jeg mangler et armlæn. Jeg prøver at se, der er noget her, Michael. Lige foran dig. Hva? Ja. Det er kun den med én krog, men det går nok.
skal du begynde at svømme, Michael. Du driver. You're driving. You're driving. Kom her. Kampgang. Jeg skal lige putte det her kamera op på hovedet her. Og så skal jeg bare have fuld gas, når du er klar. Var du? Nej, det var mig og Rasmus kun, der var ude at sejle dengang. Jeg tror ikke en ribben, var det? Det var mig. Ja, hold. Er det en forfang? Nej. Hva? Åh, der er meget strøm her. Du skal give den gas nu. Du skal seriøst, du skal give gas, når du kommer herud. Hva? Jamen, jeg er væk. Åh, jamen! Vi kan ikke lige herud midt på. Vi skal ind til siden. Nej, jeg svømmer helt vildt. Hvordan ligger der på bunden af hende? Sådan det! Så har jeg ramt den søjle der, hvis jeg ikke kan flytte mig. Det gør du lige om lidt. Tænk på, nu kommer der sgu en kajak med her. Så er vi ikke alene på vandet mere. Det er fiskerikontrollen. Mobilenheden. Hvad? Ja. Jeg har taget gummidyr på. Og så et par svømmefødder. Og et par svømmefødder. Ja. Så kan man holde varmen. Mindre vaders. Sådan en neopren halløj. Masser af tøj indenunder. Ja, det er faktisk lidt varmt i dag. Ej, der er noget kunst i andet for dig. Så.